Det er snart lang tid siden, at vi har lavet den her serie. Hvem er serien? Vi fik lavet, hvem er Marcus HD? Vi fik lavet, hvem er LRDK? Og vi fik lavet, hvem er Danny Kreuz? De tre fik vi lavet, og jeg har tre mere på listen, som jeg synes, vi skal lave. Jeg har skrevet, hvem er Jack Stein? Og hvem er... Og så har jeg skrevet Johnny Gade. Og til sidst, Marie Watson. Jeg tænker, de tre synes jeg, at vi skal lave. Og lad os starte med Jack Stein, fordi vi har lige haft... en Jackstar-video, hvor vi kalder ham meget grimme ting og så videre, og de ting står jeg ved, jeg har sagt om Jacks. Jacks, nu reglen med de her videoer, det er, at vi skal prøve at være så positive som muligt med de her hvem er-videoer. Så det prøver vi at gøre. Nu starter vi med Jackstar, så laver vi de to andre sådan stille og roligt. Ikke? Hvem er Jackstar? Vi er nødt til at sige det, som det er. Jackstar, hans kanal er bygget op omkring drama og mobning. Det er Jack Styles kanal bygget op omkring. Drama, mobning, hate, udstille folk, som har det svært, udstille folk, som, ja, som har det nederen. Og jeg vil gerne lige starte med at sige, at jeg skal huske, man må godt reagere på de her hvem er videoer. Det må man godt reagere på. Vi har en aftale med Jacks editor om, at han ikke må reagere på videoen, men ellers så må man godt reagere på de her VMA-videoer, for de er overvejende positive. Men hvis man sådan graver tilbage i Jackstar, den måde Jackstar kom frem på, så var det med hate og drama. Det var svinehinde Julia Kobia til, og en masse drama med alle mulige. Også Fie Laursen var en af hans yndlingsoffre. Jackstar har jo været forelsket i Fie Laursen. Jackstar, han spurgte jo Villa også en gang, om de skulle drikke en buse sammen, hvis du står og mener, du ved. Det har Jackstar engang spurgt Villa også om, og så, da hun så afviste ham, sagde, ej, du er en lille dreng. Så, så blev han så meget sur. Ja, skål. Men det er en positiv video, det her. Så ikke tage fejl, at det er en positiv video, det her. Det er ikke hele den video. Det kan godt være, at der er noget helt i en anden video, men den er en positiv video. Jackstar, men det er bare, når du siger Jackstar, så må du sige drama, så må du sige, Jackstar, han lever for content. Jackstar, han går op i content, han vil gerne have content. Og jeg hørte Jackstar for nylig sige, at jamen, altså, det, der kommer op på hans second kanal, det er ikke så meget det content, han har lyst til at lave, men mere det content, som du gerne vil se. Det content, du gerne vil se. Det er det, der kommer op på en second kanal. Det er det content, du gerne vil se. Det er pick og patter. Det er drama. Det er kontroversielle ting. Det er clickbait. Det er det, der virker. Det er det, der lokker de unge mennesker til. Jackstar, han er god til at lave content. Men ligesom Marcus og Johnny Gade, så er der for meget drama og for meget mobning og for meget hate på kanalen. Der er også meget positivt på Jack Styles kanal, YouTube-kanal, Twitch-kanal. Der er meget positivt, det er en positiv video, det her, husk det her. Men der er for meget drama, og der er for meget hate. Det er der. Det man kan sige om Jack Styles, han er ligesom vokset op på Twitch, YouTube osv. Han er vokset op på de sociale medier, og Jack Styles, han er været 21 nu. Jack Styles, han er stadig en lille dreng. Jeg er 14 år ældre end Jack Styles. Jack Styles, han er en lille dreng. Han har ikke noget erfaring i livet. Når man er 21, så kan du godt være skarp, men som udgangspunkt, så er du ikke særlig. Du har ikke særlig meget livserfaring, når du er 21, og det vil Jackstar også give mig ret i, når han er 35 om 14 år, ligesom jeg er nu. Så vil han også give mig ret i det. Det vil han ikke give mig ret lige nu. Lige nu synes han er skarp. Man synes altid, at man er the shit lige nu. Man, altså, du har aldrig været skarp, man. Du har aldrig været ældre, du har aldrig været klog, du har aldrig haft mere livserfaring nu. Så det vil Jackson nok synes, det vil han nok ikke være uenig i. Han vil nok synes, han er rimelig varm. De videoer, dem lavede vi sidst med stikord, men denne gang lavede vi en ude stikord og bare snakker fra hoften. Jackstein, det er drama, det er hate, det er mobning. Det har han virkelig lavet meget af, og når du søger på Jackstein drama på YouTube, og det er bare en lille del af det, jamen, så er det meget dårligt. Det er meget drama, det er meget lort. Det er ærgerligt, fordi ligesom med Marcus og Johnny Gade, så de har slet ikke behov. De tre gutter der, de har slet ikke behov for drama. De har slet ikke behov for at deltage i drama. De får ikke noget ud af det. De tjener ikke nogen penge på det.
for kanalen vokser ikke, fordi de har begge tre har, og man kan, du kan godt tage dem over en kamp, fordi de er de tre største reaktionsgider i landet. Du kan godt tage dem over en kamp. De har andre ting, der kører for dem. Jackson har masser af ting, der kører for ham. Han streamer meget. Han er aktiv. Han giver en gas. Han gør det, der er populært. Han reagerer på ting. Han spiller skydespil. Han gør det, der er populært. Han laver det content, som du derude, som dansk ser på YouTube, Twitch, som dansk barn, dansk voksen, whatever. Han laver det content, som er populært, det som du gerne vil se. Dexter, han vil altid lave det content, som du gerne vil se. Han uploader de videoer, som du gerne vil se. Så han har slet ikke behov for at lave alt det drama der. Han har slet ikke behov for. Der er ingen grund til det. Der er ingen grund til, at han skal svine mig. Så jeg bliver nødt til at kontakte hans editor her for nylig og sige, du er nødt til at stoppe med at reagere på content, eller så, så laver vi noget business. Op det business, det hedder Strike-videoen på YouTube. Du ved. Nu må man godt reagere på den video her. Alle må reagere på den video, udover Jackstar. Jackstar må aldrig gøre det. Det er bare det rigtige ham. Ellers må alle andre godt reagere. Det har jeg min ord for, at man godt reagere på den video. Men hverken Marcus, Jackson eller Johnny Gade har brug for det her fucking drama. Der er ikke nogen af dem, der er specielt gode til drama. Der er ikke nogen af dem, som rigtig kan lide drama. Nu snakker jeg bare om Jackson. Jackson kan ikke lide drama. Det kan han ikke lide. Han farmer det for content. Men han kan ikke lide det. Og drama, du skal også være en særlig gruppe, hvis du kan lide drama. Husk, nu snakker vi drama, snakker om internetdrama. Og drama, det betyder lortesnak. Drama, det er jo ikke sådan noget i virkeligheden med køller og sådan noget. Det er jo ikke drama, det er jo kriminalitet. Det er jo fængsel. Ja. Så når vi snakker drama, nu skal vi nu få på kamen. Husk, når vi snakker drama, så det er lortesnak på internettet. Men det, folk forstår bare bedre, hvis man kalder drama. Det er jo ikke drama i virkeligheden. Jeg vil ikke ud fra, at der er nogen af der er gangster og så videre. Der er nogen, der er gangster i landet, og det altså folk det har jeg ikke nogen kommentarer til. Der ved, det er, hvad det er. Folk gør, hvad de vil, og det folk træffer de valg, de træffer. Men hvis du er lortesnakker på nettet, og der er Jax, der vil sige, der er han nummer et. Der er han større i Marcus og Johnny Gade. Hvis du gør det, så det er meget skidt, fordi der er, du ved, Jordberry vil gerne smadre Jack Stein, der er klip med, hvor han siger på Twitter, Jordberry han siger, smadre Jack. Det giver pøbenband, og så giver det altså, det giver 60 dages fængsel, hvis det bliver meldt. 60 dages fængsel, jeg snakker af erfaring. Det giver altså 60 dages fængsel for det. Du ved, 2 måneders fængsel for det, for den dødstrusse der. Det har Jack så åbenbart ikke meldt. Det kunne han godt have gjort. Skål. Jeg synes bare, det er trist, at Jack stadig har brug for det. Han lavede en video af, hvor nylig det hedder Draxistar drama med alle. Den blev fjernet inden for 30 minutter. Den blev fjernet inden for 10 minutter, efter jeg skrev til editoren. Så hvis man gerne vil svine Drake, men hvorfor vil man nogensinde svine psykisk syge? Hvorfor vil man nogensinde det? Fie Laversen, hun har, ligesom jeg også har, borderline, og hun har den kvindelige version, og forskel på den mandlige kvindelige version. Det er den kvindelige version, den er mere selvskadende-agtig, ikke? Og den mandlige version, den er mere eksplosiv, den er sur, du ved, den går mok, temperament og så videre, ikke? Så jeg kan ikke forstå, hvorfor han har behov for at gøre det. Især hvis du sviner piger, hvis du sviner piger, så koster det kvinder til. Så rammer du et drama, en drama, hvad skal vi kalde den for, cyklus, så rammer du en dramacyklus, som er rigtig, rigtig nederen. Fordi så sidder du sammen med andre drenge og mænd, og så bare sviner kvinder og pigerne til. Og det er, den er grim. Lige tænker du, sviner drake, så er det, hvad det er. Det er aldrig godt at svine drake, man får ikke noget ud af det. Jeg er bedre til drama, end Jax er. Jeg er bedre til drama end Johnny Gade og Marcus her. Jeg er bedre til det, fordi jeg er klar til at sige flere ting. Jeg er klar til at stoppe for min sag mere. Fordi at sådan er det, når du er vant til at blive mobbet, så bliver man sådan hærdet. Jack Stein. Mit råd til Jack Stein er, stop med drama, og så fokusere på lækkerhed. For Jack Stein, han har masser af lækkerhed. Han laver det content, du gerne vil se. Og han streamer meget. Han er 21 år, han har ikke nogen børn. Og
han har ikke noget, som, han har ikke noget fast forhold-agtigt, der ved, vel? Det går meget op og ned i den alder der, når man er, som Jackstar lærer, barn. Altså, det er noget helt, men 21, som er barn. Jamen, så har han masser af tid for at give den, til at give den gas. Men jeg vil råde ham til at skrue ned på dramaen, fordi at det er meget skidt at blive ved med at snakke, og ligesom tjene penge på at snakke lort om andre. Det er meget dårligt. Jeg prøver selv at være også nogle gange, så går det galt. Og tit så sletter jeg videoerne og så videre. Jeg står ved alle de ting, jeg sagde i det der med, ting jeg sagde i den der video, hvor Jack starter, hvor vi snakker om, det med jordkroner, han lige er indsamlet til Cityfonden, det står jeg ved. Jeg siger ikke noget gang. Jeg siger bare bandeord, men ud over det, så er det bare sandheden, ikke? Jeg vil sige, at hvem er Jackstar? Jackstar, han er Danmarks største streamer, eller næststørste, efter Marcos, alt efter hvordan du regner på det, men han er, måske er han den største. Jackstar, jeg tror godt, du kan sige, han er nok Danmarks største streamer, jeg tror også, du har meget med Marcos, han gør. Han laver lækkerhed, han får lavet Fortnite-sangen, jeg ved ikke, hvor meget han har skrevet selv og lavet selv og så videre. Men han var der i hvert fald, det var på hans kanal, og man pænt tjener på den, det ved jeg ikke. Men Fortnite-sangen, jeg ved ikke, om han har, altså sidste tjekket var 300-400 visninger. Og den sang bliver lavet, fordi at Fortnite var det helt store, og Fortnite har været måske det største spil, som jeg ligesom har oplevet, som børnene synes var lækkert. Nu har jeg ikke været i Minecraft-tid og så videre, vel? Det bliver lavet, det var en god sang. Den kan jeg godt lide, den Fortnite-sang, men det er jo mere sådan noget og mindre drama. Der er ingen grund til at reagere på de der dut. Der er ingen grund til at svine de der dut. Det er der ingen grund til. Fordi han kan godt lave lækkerkøds content ellers. Han kan fortsætte med sin skydespil. Han kan fortsætte med whatever. Streams fra noget lejlighed, når han kan blive lejlighed. Der er elstreams, forskellige andre ting. Medlavningsstreams har der vist også været noget af. Og så videre, så videre. Men han lever for content. Han lever for at lave lige præcis det content, som du gerne vil se. Og hvis der har været noget drakedrama, eller noget drakelortesnak med nogle andre, så er det jo det, han reagerer på. Men drake, jeg er ikke ligesom de andre, så jeg finder mig ikke i det. Så det gør jeg ikke. De andre er normalt ikke klar til at strike på kanalen, men jeg er fucking klar til at dedikere mit liv. Til at strike alt. Jeg har ikke andet at lave. No joke, jeg har ikke andet at lave. Så, hvem er Jackstar? Han er måske Danmarks største streamer. Det tror jeg faktisk godt. Det tror jeg faktisk, han er. Jeg tror faktisk, han er større Marcos. Jeg er PT. Jeg tror ikke, Marcos er så aktiv. Uden at vide det præcis. Jackstar er måske Danmarks største streamer. Hvis han skruer ned, hvis han 80% skruer ned for lortesnakken, og 80% ned for haten om mobningen, så vil han kunne ramme et helt andet lækkerhedsniveau. Det kan godt være, at han vil tjene færre penge, men han vil kunne connecte bedre. Det er det råd, jeg kan give ham. Udover det, så kan jeg nok ikke give ham så mange råd. Han har styr på det. Så hvem er Jackstar? Jackstar, han er i virkeligheden, er han sikkert en flink fyr. Og i virkeligheden vil han nok aldrig svine mig til. Han nok aldrig gør. Jeg tror ikke, der er mange, der vil svine mig til i virkeligheden. Jeg tror ikke, at Marcus eller Johnny Gade. Jeg tror ikke, at Johnny Gade vil stå på mit fjes og kalde mig for handicappet. Jeg tror ikke, at Marcus vil stå på mit fjes og sige, jeg havde en handicaphjælper. Det tror jeg ikke, de ville. Nu ved jeg det ikke. Det kan da godt være. Men jeg tror det ikke. Jeg tror, at fleste er stille og roligt. Så konklusionen på videoen her er, at Jackstar er måske Danmarks største streamer. Men kanalen er bygget op omkring mobning af Julia Kobia, eller hvad fanden hedder Kobia? Ja, Kobia hed den. Fie Laursen er blevet svinet så meget. Og om det er, fordi han blev afvist, fordi at han gerne vil knippe hende. Det ved jeg ikke, men der er blevet, der er gruppemobning, har været rigtig grim. Men det er sådan, det er. Det er folkeskolemobning. Det er sådan, det er på Twitch og YouTube. Der er det populært at finde en, der hakker på, og så gør alle det, hvis det er det, der er populært. Det gør alle. Og det gør Jax også. Hver gang der er en mulighed for drama, så malker han det til sidste.
til sidste prime sub. Det gør han. Og han er der. Og hans editor er aktiv. Der bliver uploadet video hver dag. Med drama. Med pik og patter. Med at reagere på gymnasiepigers røv. Og deres gymnasiepigers patter. Der er Jaxter. Han er der. Så har han også et fake grin, som er stort. Det er da ikke noget dårligt i. Jeg ved godt, hvorfor han har det. Han reagerer på ting. Du kan zoome Jax ned til skydespil og reaktioner. Det er han rigtig god til. Han er rigtig god til at fange... han er god til at fange børn. Han er god til at fange... han leverer det content, du gerne vil have. Og det vil han blive ved med. Så der er ikke så meget negativt at sige om Jaxter, bortset fra, at han skal lige være klar over, hvilke konsekvenser det har for de personer, som han mobber og hater. Og det virker til, at han ikke har. Nu har jeg udtalt den her i den psykiatrivideo, eller psykiatriartikel, hvor man skal ikke være bange for at sige, at man har et psykisk problem, eller man har et mentalt problem. Jeg tror bare ikke, han forstår, hvad han gør med folk, når han er sådan noget. Hvad han har gjort ved Fie Larsen, hvad han har gjort ved Drakkevisen her, hvad han har gjort ved forskellige andre. Jackson har skrevet en undskyldning til mig her. Nu så langt her. Han er en af de eneste, som har gjort det. Der er mange, der ikke har gjort det. Johnny Gade har ikke gjort det. Marcus har ikke gjort det, og så videre. Sule, jeg skal også have en undskyldning for Sule. Det har jeg ikke fået. Og så videre. Det gjorde Jackson. Men han gjorde det kun, fordi at Johnny Gade lavede en video, den hedder Jackstar, ... Fordi Johnny Gade lavede en video, der fik mange visninger, hvor han gjorde opmærksom på det. Ellers så havde Jackstar ikke gjort det. Så han ikke skrev undskyld. Så Jackstar her begyndte på at lave draksidrama her den anden dag. Jeg tror, en dag siden, når det var. Jeg havde regnet med, at han var færdig med det. Jeg kan gå ud fra, at Jackstar han lavede draksidrama igen. For han får simpelthen ikke noget ud af det. Jeg får rigtig meget ud af at lave dramavideoer. Jeg får visninger, jeg får subs, og jeg har 11.000 subs. Jeg har ikke 150.000, jeg har ikke 200.000, så jeg får rigtig meget ud af det. Det er den måde, jeg kan vokse min YouTube-kanal bedst på, det er ved at lave dramavideoer, drama-relaterede videoer. Det er den måde, jeg kan lave. Det er den måde, jeg prøver at lade være. Det er også derfor, at den her video den er overvejende positiv. Så hvem er Jaxter? Han er nok nummer 1 i Danmark lige nu. Streamer, reaktionsstreamer, skydespilstreamer og så videre. Han leverer det content, du gerne vil se. Han er der for at levere det, som masserne gerne vil se. Og det, som masserne gerne vil se, det er også drama. Det er det. Danmark er et meget lille land, der er meget få, der streamer, meget få, der laver YouTube. Så der er også begrænset, hvor meget spændende der er at reagere på. Der er ikke ret meget. Men når der så sker noget, så er det ligesom talk of the town, ikke? Så ja. Vi tager hatten af for Jaxter på kanalen. Vi har respekt for Jaxter. Det er flot, det han leverer. Det er flot, det han leverer på streaming-verdenen, YouTube-verdenen. Det er flot. Men hvis han kan skrue ned for dramaen og for haten på alle dem, han lever ombord, der er rigtig mange, han har gjort det på. Hvis han kan skrue ned for at mobbe psykisk syge, og bare generelt mobning, hvis han kan skrue ned for det, Jaxter, så vil det være flot. Så vil det være flot, så vil det være. Så vil det være. Ja, så vil det være forventeligt, ikke? Eller hvad fanden det hedder. Det vil være lækkert. Det vil være godt, hvis han kunne skrue ned for det. Men jeg så ikke så meget negativt at sige om Jaxter. Det var en lille video om Jaxter. Hvem er Jaxter? Lige for hoften. Jeg synes, vi har været igennem det hele. Han er god nok på bunden, men han skal fandme skrue ned for det der lort. Han får ikke noget af det. Han får kun lort i hovedet af det, og det ved jeg. Det synes han ikke er sjovt. Det gør han selvfølgelig ikke. Vel? Så ja. Jaxter, han leverer varen, men han er også... Han er nok Danmarks største mobber, det er han. Og det er trist, for det er der ingen grund til, at han er. Vel? Like videoen, hvis du er enig i min beskrivelse af Jaxter. Dislike videoen, hvis du hader Drakke. Hvis du hader mig. Og du bare synes, at hver gang jeg åbner munden, så er lort. Så gør det. Hvis du hate watcher, så dislike videoen.
Det er okay, det laver vi med. Kære det godt. Vi mangler at lave 2 videoer. I hvem er serien? Johnny Gade og Marie Watson. Husk, de videoer er positive. Men vi siger også sandheden, ikke? Vi ses, Chris. Hej.